Hvor hurtigt kan man komme op og få en rebirth i Sonic Speed Simulator? Er det 5 minutter? Er det 15 minutter? Er det mere eller er det mindre? Vi prøver simpelthen at tage tid på, hvor hurtigt vi kan starte fra level 0 og op til, at vi kan rebirthe. Det her, det skal nok blive sindssygt sjovt. Derudover, så hvis jeg altså ikke vidste, så har jeg lige udgivet en masse merchandise inde i min Roblox-gruppe. Så hvis man godt kan lide Roblox, og hvis man godt kan lide Judex, altså mig, så kan man altså tjekke alt mit Roblox-merch ud nede i linket i beskrivelsen. Der er altså også en limited trøje derinde, som der forsvinder meget snart. Og man kan kun få den her inden for den her periode her. Lige så snart den er væk, så forsvinder den for evigt. Hvis I skal have den her Roblox-trøje, så vil jeg virkelig anbefale at join min Roblox-gruppe. Der er link nede i beskrivelsen. Og derudover, så har jeg også lige haft fødselsdag. Hey, Judex har fødselsdag! Woohoo! Ja, jeg har faktisk udgivet en fødselsdagsvideo, så hop der lige ind og se den i hvert fald. Men i anledning af, at jeg har fødselsdag, så er der altså sindssygt meget rabat på mit rigtige merchandise. Og det er altså også link til nede i beskrivelsen. Man kan spare op til 70% på min merchandise, og det slutter altså på tirsdag. Så det er der kun en uge. Det er altså med at være sindssygt hurtigt, hvis man gerne vil have en masse merchandise til en masse fede priser. Hop ned på links i beskrivelsen i hvert fald, både til Roblox merch ud og mit rigtige merchandise. Det vil jeg bare lige sige, lad os så komme i gang med den her Sonic Speed Simulator video. Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til endnu mere Sonic Speed Simulator her på kanalen. Venner, jeg har altså en glædelig nyhed til alle sammen. Og det er simpelthen, at jeg har grindet rigtig, rigtig mange timer på at komme op til der, hvor vi er lige nu. I kan se ned i venstre hjørne, hvor mange rings vi lige har. Altså, vi har næsten 50 millioner. Det er fuldstændig vanvittigt. Og hvis jeg simpelthen trykker på, på tab, så kan jeg så også se min rebirth. Nå, I kan se dem lige her. Okay, prøv lige at se her, hvor mange rebirths vi er på. Vent, kan jeg kigge igennem mappet lige nu? Okay, det kan jeg så. Jeg har i hvert fald 78 rebirths. Og det har taget super, super lang tid at komme herop. Men vi skal jo sådan set højere op. Og det jeg simpelthen har prøvet at tænke lidt over, det er, hvor lang tid tager det egentlig for os at få en rebirth. Altså jeg ved godt, jeg har købt sådan, at hvis jeg får en rebirth, så får jeg to rebirths. Så jeg har ligesom dobbelt rebirth. Men vi skal altså prøve at se, hvor hurtigt vi kan få en rebirth, som så er to rebirths i mit tilfælde. Men hvor hurtigt kan vi egentlig gøre det? Så ja, det skal vi ligesom finde ud af i løbet af i dag. Og derover, så hvis I altså ikke hørte det i introen, så har jeg jo sådan set udgivet sindssygt meget Roblox merchandise inde i min Roblox gruppe. Så det kunne være sindssygt fedt, hvis I altså har lyst til at join min Roblox gruppe, fordi så kan man ligesom finde blandt andet mit merchandise, men det er så altså også bare mega cool at være med i min Roblox gruppe, fordi det er sådan en samling af en masse Judex fans, og I må meget gerne join. Det kunne være mega cool. Det er altså et af de øverste links nede i beskrivelsen. Hop ind og join Roblox gruppen i hvert fald. Og så kan I skrive med hinanden derinde. Man kan også skrive med mig og alt sådan noget, og altså, og det merch jeg har udgivet derinde, der er blandt andet en limited trøje. Altså det er mit Black Friday design, den her med den gule Tesla. Og den kan man altså kun få en måned frem eller sådan noget der. Så det slutter altså, jeg tror det er den 15. juni. Så kan man aldrig nogensinde få den igen. Det er altså en limited Roblox trøje. Hvis man gerne vil have den, så skal man være sindssygt hurtig, fordi den forsvinder altså på et tidspunkt. Eller den 15. juni. Så man skal være mega hurtig. Men det vi skal nu, venner, det er, at vi lige hurtigt skal klare de her forskellige obbies. Vi skal lige op til den sidste verden, fordi vi skal altså lige op i en rebirth. Og lige så snart, at vi trykker på rebirth, så starter der altså en timer. Og den timer, den slutter først, når det er, at vi går i rebirth igen. Så vi skal prøve at se, hvor hurtigt vi altså kan få et rebirth. Og det glæder mig lidt til, fordi at lige snart vi finder ud af, hvor hurtigt vi kan gøre det, så handler det egentlig bare om at lægge de tal sammen, indtil at man har 100 rebirth. Og så har vi simpelthen cirka, hvor lang tid det tager for os at komme op i rebirth 100. Og det kunne være mega cool lige at vide, om det tager sådan en time, eller om det tager 6 timer, eller hvad det lige kommer til at tage. Så vi må lige prøve at se på det. Men jeg tænker, vi skal altså bare lige hurtigt op i level, jeg tror det er 1600. Jeg tror vi næsten er ved at være der. Ellers er det 1700 eller 1800. Jeg tror ikke det er 1800. Kan det være det? Okay, ved I hvad? Den hurtigste måde at gøre det her på, det er jo sådan set at tage til den aller sidste verden, så vi klarer lige hurtigt de her verden. Okay, nu fejler jeg bare dem her mega meget. Hvorfor? Åh nej, tænk hvis det var et race mod Shadis lige nu, og jeg bare fejlede så meget der. Det ville godt nok være pinligt. Det ville det virkelig. Prøv at skrive ned i kommentarfeltet, hvis I gerne vil have, at vi laver en V2, altså en version 2 af det her race vi havde mod Shadis, fordi det var virkelig, virkelig sjovt. Det var det. Så skriv lige ned i kommentarfeltet, hvis I gerne vil have det. Jeg tror der er sindssygt mange af jer, der gerne vil have det, så jamen lige skriv det dernede i hvert fald, for så skal det nok komme. Så duellerer jeg simpelthen Shadis i en rematch af race. Det kunne være super, super sjovt. Men vi skal i hvert fald lige op. Okay, nu er vi i 1600. Vi skal altså lige hele vejen op til, at vi kan rebirthe, og så vender jeg tilbage, når vi lige er deroppe. Vi er nu kommet op i den sidste verden, og vi skal egentlig bare lige have de der, ja, 1700-1800 XP, sådan at vi lige kan rebirth. Så vi skaffer lige hurtigt de XP. Okay, det er mere end 1800. Hvor meget XP skal vi lige have? Altså, come on, vi må da næsten være der. Så må det være 1850 eller sådan noget, tror jeg. Jeg ved det ikke helt. Vi er i hvert fald på 1827 nu. 1835. 1839. Okay, vi er næsten ved at være der. Er det rebirth-tid nu? Er det det? Rebirth! Nej, det er ikke engang 1850. Hvad?
Okay, så er det 1900. Er vi seriøst op på 1900, før vi kan rebirth? Hold nu op, mand. Det er så meget XP. Det er det altså virkelig. Det er næsten 2000 jo. Det er altså sindssygt, det her. Det er det virkelig. Men ja, vi er der i hvert fald næsten. Lad os lige tage de her XP, der er lige her. Vi nærmer os nu. Okay, kan vi gøre det der? Og så, jeg tror lige, ved I, hvad vi gør. Der er en måde at gøre det her på rigtig, rigtig nemt. Og det er simpelthen lige ved at gøre sådan her. Og så, det er lige her, ser det ud til. Ja. Så gør vi sådan her. Og, ups, ikke sådan. Så gør vi lige sådan der. Boom. Så får vi det meget hurtigt, tror jeg. Jeg tror, altså, i den her strækning her, den kører bare i ring. Så der burde vi markere en vores pets er også lige levelet op. Er det nu? Det er heller ikke nu! Hvad? Er det 1950? Oh my god, hvordan kan det være så højt? Det fatter jeg slet ikke. Jeg troede, vi var ved at være der. Ej. Det, okay, jeg er slet ikke lige fanget, at det er så højt. Er det 1950? Det kan også være, det er 2000. Ej, det er i hvert fald ikke 2000. Det vil jeg næsten... altså, det vil jeg næsten sige. Det ved jeg, det ikke er. Jeg ved, det ikke er 2000, vi skal op på, før at vi kan rebirth. Jeg tror, det vi lige gør, det er, at vi lige tager den her strækning for lige at se. Så vi gør lige sådan her, og så... og så kan vi lige gøre sådan her, og så... Her, det er nemlig starten af den her lange, den lange strækning. Så hvis vi lige gør sådan her, bum, sådan der. Så er der godt med fart på. Og vi skal altså bare lige hurtigt op. Og så skal vi have 1950 XP. Det burde altså være der. Det er jeg ret sikker på. Og hvis det ikke er der, jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg så gør. Fordi det ved jeg simpelthen ikke. Så skal vi op på 2000. Det tror jeg ikke på. Jeg tror simpelthen ikke på det. Det vil jeg næsten love jer, det ikke er. Okay, lad os prøve at se. Vi er lige ved at være der. Der kommer masser af XP lige på den her strækning i det her lange løb. Er vi der? Hvad? Det er 2000. Det vidste jeg altså ikke lige. Nej. Det var meget højere, end jeg lige havde regnet med. Okay, så må vi lige gøre sådan her. Og vi løber lige hurtigt her. Der er masser af XP på den her strækning. Hold nu op, vi løber også hurtigt. Okay, lad os lige prøve at se. Vi er der altså næsten ved dig. Vi er der næsten. Kan vi lige hurtigt få det? Der. Og... 1900. Der er simpelthen max level. Det er altså på 2001, åbenbart. Nå, jamen lige snart jeg trykker rebirth, så skal vi jo sådan set starte en timer. Og det bliver super, super sjovt. Men inden vi lige starter timeren, så vil jeg altså lige hurtigt sige, at hvis I ikke vidste, så lige nu, så jeg har jo sådan set lige har fødselsdag. Det håber jeg da godt, I ved, fordi det har næsten lige været på kanalen, at jeg har fødselsdag. Men i hvert fald så en uge frem, det vil sige til på tirsdag, der er der simpelthen helt op til 70% rabat inde på nye merchandise side. Og det var egentlig bare mest, hvis I ikke har set min fødselsdagsvideo, så siger jeg det ligesom også. Men der er altså helt op til 70% rabat på min merchandise. Så hvis man gerne vil have noget Judix merchandise, så kan man spare sindssygt mange penge på det, hvis man hopper ned på linket i beskrivelsen i hvert fald og køber det inde på tirsdag. Men vi skal altså starte en timer. Vi trykker på rebirth, og så starter vi altså en timer. Jeg har en timer her, der kommer altså også en timer på skærmen, så I kan følge med. Men vi skal sådan set bare have startet den. Så er vi klar? Jeg trykker på start timer. Og med 3, 2, nej vent, vi skal lige trykke her. 3, 2, en go. Timeren er i gang. Timeren er simpelthen i gang. Okay, timeren kører. Vi skal egentlig bare skynde os op i rebirth level. Og nu er jeg sådan set i level 100. Eller i speed 100. Okay, så det er faktisk fint nok, at vi lige er i speed 100 lige her i starten. Lige snart vi lige er her, så sætter vi speeden. Jeg ved godt, vi tager lidt tid på det, men vi sætter den til, vi sætter den til 50. Sådan der. Og så er det simpelthen bare afsted. Vi skal også lige have den der. Sådan der. Okay, det skal simpelthen bare gå stærkt lige nu. Det skal det bare. Så vi skal bare have en masse level. Vi er allerede på level 200, venner. Men vi skal altså 2050 i XP. Så der er lidt vej endnu, men vi gør det altså så hurtigt jeg kan. Og jeg plejer altid at tage den her rute, hver gang jeg rebirther, så kan I se, hvad den hurtigste måde at rebirth det er. Jeg skal nok vise jer den i hvert fald. Så gør vi lige sådan der. Lige løber der op her. Og lige tager dem der. Der mistede vi altså lige lidt, så jeg tror lige, jeg tager den igen. Der. Og så kan vi lige sådan der. Boom. Okay, vi skal altså også lige have dem med. Vi er allerede oppe i 500, så vi er faktisk allerede rimelig langt, vil jeg sige. Men lige snart jeg tror, vi rammer 1000, så er det, at vi skal op til den næste verden. Selvom det faktisk måske allerede vil være bedst at gøre det nu. Det er lige før, det faktisk er bare bedst at gøre det nu. Jeg tror, vi hopper bare videre til den næste verden. Det kan vi lige så godt. Altså, det giver det samme. Alt afhængig af, hvilken verden vi er i. Så vi tager bare lige den der. Og så smutter vi simpelthen op til portalen. Og vi skal bare klare den her op i mega, mega hurtigt. Altså, det skal vi. Vi skal virkelig bare se. Der er altså timer på lige nu. Så vi skal virkelig bare være hurtige. Hvem er det, der løber der? Der var bare en eller anden, der bare løb mega langsomt. Men det er fint nok. Okay, sådan der. Hurtigt, hurtigt, hurtigt. Og nu skal vi altså også lige have klaret den her op i super, super hurtigt. Kan jeg lige få lov? Kom nu. Kom nu. Ja, tak. Det var... Nej. Bum. Okay, vi nåede lige at ramme den der. Det var rimelig heldigt. Jeg var lidt for langsom. Det er fordi, jeg er speed 50. Så kan vi ikke lige have lavet den 100%, hvor vi fløj igennem. Sådan der. Løb igennem her. Vi tager lige en masse XP på en god strækning, hvor der plejer at være en masse XP. Sådan der. Og hvad level er vi lige nu?
600 eller andet. Okay, det går faktisk godt. Det går godt. Vi skal bare huske på, at der er timer på. Vi skal bare gøre altid så hurtigt, vi overhovedet kan. Vi skal have så meget og så hurtigt XP, som vi overhovedet kan. Okay, jeg tror, vi er videre være der ved vejs ende, hvor at vi skal videre til den næste portal. Sådan der. Vi er allerede næsten oppe i 700, er vi ikke det? Det tror jeg, vi er. Nej. Jeg skal ikke fail de her. Jeg skal ikke fail op i sådan. Kom så. Ja tak. Godt nok. Hurtigt direkte videre. Vi klarede op i den. Let's go. Og så er det altså bare hurtigt videre. Okay, kom så. Kom nu. Load lidt hurtigere. Det er simpelthen loading time, der er det langsomme. Det er simpelthen det. Okay, prøv at se. Vi tager altså også lige hurtigt en god rute her. Der er nemlig en god rute lige her, hvis man lige løber den her vej. Og jeg tror, det er lige før 50% i fart. Det er altså også for hurtigt. Der er mange af dem her, vi misser lige rundt i ringen efter ringene. Ringene, du synes, det er ligegyldigt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gik efter de ringe der. Det ved jeg ikke. Det er bare sådan en vane, at jeg lige løber lige rundt i ringen der. Sådan der. Og så hurtigt videre, tror jeg. Vi skal bare hurtigt videre. Der. Bum. Videre. Og jeg ved ikke, hvad level vi er af. Er vi level 800? Det tror jeg, vi er. 815. Okay, vi nærmer os de 1000. Det er super godt. Jeg plejer ikke at tage hurtigt videre i de her verden. Den her, den plejer altid bare at gå mega hurtigt igennem. Altså, det er så ligegyldigt. Man kan lige tage herop og lige løbe lidt slalom her og lige tage lidt. Men det er sådan en dårlig verden at skaffe XP i. Altså, det er snowverden, det er seriøst bare den værste. Her, det tog vi jo sådan set i sidste video. Der fandt vi sådan en hurtig vej her. Men det kræver altså, at man har sin speed på max. Ellers så kan man ikke rigtig gøre det. Så ja, sådan der. Bum. Hele vejen op der. Så har man ligesom klaret den op i. Sådan der. Og direkte igennem der. Ja tak. Det tror jeg ikke, vi kunne klare meget hurtigt. Og det første, vi gør nu, det er at skynde os ned til de her tracks her. Fordi der får vi altså rigtig, rigtig godt med XP. Og lige snart vi har taget tracksene, så kan vi sætte vores speed på 30%. Altså, I kan godt mærke, at jeg har gjort det her mange gange. Skal vi lige se, om vi kan få triple XP. Hvis vi får triple XP, det vil være mega OP. Desværre ikke. Det gjorde vi ikke. Det var et forsøg værd. Og det næsten kommer om 8 minutter. Så ja, har vi den på? Vi har den på 100%. Det behøver jeg ikke engang at tjekke. Jeg ved, vi har den på 100%. Vi skal skynde os videre her. Ned på den track, der kører her. Sådan der. Og så skal vi bare lige lave... bum. Ja tak, godt. Så er der simpelthen bare fart på. Vi skal have en masse XP nu. Vi skal altså op i to... Ej, vi fik ikke engang den ring der. Det er lidt noget møg. Men vi skal altså op i level 2050 lige nu, venner. Der er lang vej op. Der er allerede gået 4 minutter. Men igen, hvis man kan gøre det på sådan 10 minutter eller sådan noget der, det vil være sindssygt OP. Fordi at hvis vi kan gøre det på 10 minutter, få en rebirth, det vil så svare til 2 rebirth. Men det vil bare være mega godt. Det vil det virkelig. Så lad os prøve at se, om vi kan gøre det på 10 minutter. Det vil være mega vildt, men jeg tvivler. Altså, jeg tror, det bliver rigtig svært. 10 minutter, ikke klar over, hvor kort tid det er. I forhold til, at man skal have 2050 XP. Jeg tror, det bliver rigtig svært. Vi er halvvejs efterhånden. Vi er næsten op på 1000 XP. Men det har vi alligevel gjort uden noget triple XP. Uden noget som helst form på booster eller noget som helst. Det er faktisk godt, vil jeg sige. Men jeg tror, efter vi har taget den her lange strækning, vi kan allerede nu sætte vores speed til 40%. Der skal den cirka være. Jeg tror, 30% det er for lidt. Vi er på 1000 XP nu. Super godt. Der er gået næsten 5 minutter. Næsten 5 minutter, venner. Okay, og vi skynder os bare. Altså, jeg tror aldrig nogensinde, jeg har skaffet XP så hurtigt. Her. Sådan der. Så gør vi simpelthen det, at vi løber den her vej, og vi tager lige hurtigt sådan der, og bum, at stiger afsted. Vi skal bare have hele den her rute her, fordi det her, det er altså min standard rute, jeg plejer at tage, hvor jeg får en masse XP. Jeg ved ikke, om I kender den her rute, men den er super, super god, for altså, man får bare så mega meget XP, og med den fart, man ligesom har, hvis man sætter den til en helt rigtig fart, så hver gang man ligesom løber den igen, så når alle de der XP-ting og ligesom respawn. Så man skal bare have den helt rette fart, ellers så når de ikke at respawn. Så ja, det skal man bare lige huske, når man tager den her rute her. Hvis man er for hurtig, så når de ikke respawn, og så er det faktisk bare dumt. Altså, det er dummere at løbe hurtigt, fordi at, så når de ikke respawn. Ja, jeg håber, det ikke er mening. Men i hvert fald, vi er på 1200 nu. Det går super, super godt. Altså, vi skal bare derop af. Det skal bare gå stærkt. Men alligevel, vi er kommet ret hurtigt op på 1200, vil jeg sige. Der er gået 5 minutter, ikke? Det er gået ret hurtigt. Men ja, det er ret nice. Prøv at se. Nu er vi simpelthen der, hvor vi startede. Og er de respawnet? Nogen af dem er respawnet. Det kan godt være, at vores speed er lidt for hurtigt, men vi skal lige hurtigt op her. Gennem her. Vores speed er lidt for hurtigt, tror jeg. Vi skal lige hurtigt sætte speeden lidt ned. Kan vi gøre det? 30% måske. Sådan der. Og når de er respawn, de burde meget gerne respawn nu her. Der respawner de der. Der respawner den. Og de der respawner. Og nu tager vi den simpelthen. As, de er stadig med os. Hov. Sådan der. Godt. Det burde være fint det her. De når respawn. Og der burde være rigtig mange hernede. Respawner de? Ja, de er der. Okay, så vores speed, den er helt perfekt lige nu, ser det ud til. Vi er sådan lige bag der, hvor de respawner. Super nice. Og vi er på 1300 nu. Det stiger bare, venner. Det stiger bare. Det er super godt, det her. Okay, prøv lige at overveje, hvis du kunne gøre det på under 10 minutter. Jeg tror det ikke. Altså, jeg tror, det bliver svært. Men hvis man kunne, ikke? Det ville være vanvittigt. Okay, der. Og okay, vi er næsten på 1400. Det kunne være, vi skulle til at tage en af de der hurtige... de der skinner der igen. Den her, den... den var respawner. Okay, godt nok. Gør nok, den var respawner. Jeg tror, ved I hvad, det vi gør, det er, at vi tager en skin her. Hvorfor kan jeg ikke trykke på noget? Nej, okay, jeg kunne ikke komme over. Vi gør lige sådan her. Bum.
Så kan vi lige tage hele den der strækning, og nu kan vi komme over. Okay, fordi XP'en i den her rute her, den starter faktisk næsten her. Så vi sætter lige hurtigt den her til max. Der, ud af den der, kan vi lige få lov til det. Og så gør vi sådan der. Ej, hallo. Sådan der. Oh my god. Men har vi meget fart på? Vi er kun 400. Ja, det kan vi godt lige gøre lidt hurtigere her. Kan vi få lov? Ja, sådan der, bum. Så er der simpelthen fart på. Vi er på 650 i hastighed lige nu. Så det er sådan lidt hurtigere. Men vi er faktisk næsten slut med hele den her rute. Det er ikke så godt. Men så er det godt, vi kan tage den anden. Vi kan lige hoppe af her. Vi kan lige hoppe af der. Og så tager vi lige, vi løber bare lige den her lille rute. Fordi der plejer at være ret meget XP lige her. Sådan der, der, der og der. Godt nok. Okay, og så der også lige den her. Bum. Sådan der. Godt. Hvis vi lige tager den her rute, ikke? Hvis vi lige tager den her. Sådan der. Bum. På der. Og så kører vi lige rundt der. Vi er på 1500 nu efterhånden, venner. 1500. Det går altså virkelig, virkelig godt. Det gør det virkelig. Og der er gået 7,5 minutter. Vi nærmer os. Vi nærmer os og har klaret det hele. Det gør vi virkelig. Det er ret vildt, hvis vi kan gøre det under 10 minutter. Det vil jeg lige sige. Altså, hvis jeg kan gøre det under 10 minutter, så fortjener den her video et like. Jeg tror ikke på, at det kan lade sig gøre, men det gør den virkelig, hvis. Altså, hvis vi kan gøre det, så fortjener den virkelig et like. Jeg tror lige, vi tager lige den her. Bum, bum. Sådan der. Hold op, der er fart på nu. Altså, den er god, den her. Den er god. Men jeg ved ikke, om de er noget at respawn alle de her XP orbs på den her strækning. Det ved jeg faktisk ikke, om de er. Fordi vi startede jo strækningen lige for lidt siden, og det var lige her. Er de respawnet? Der er i hvert fald coins. Det ser rigtigt ud. De er simpelthen respawn. Det er perfekt jo. Det er så perfekt. Det kunne ikke være mere perfekt. Er de her? Okay, der kommer stadigvæk. Det er perfekt. Okay, jamen hvor lang tid er gået? Der er gået lidt over 8 minutter. Lidt over 8 minutter, og vi er på 1600 kun. Jeg ved altså ikke, om vi kan nå det. Prøv lige at høre. Altså, hvis det stadigvæk bliver omkring 10 minutter, så fortjener den der stadigvæk et like. Ved I, hvad vi lige skal gøre? Vi skal lige hurtigt sætte den her til 30. Bum. Sådan der, og så løber vi den her strækning. Fordi der er godt med XP, og ja, den er bare super god. Sådan der, bum, op igennem der. Vi er på 1620, eller sådan noget lige nu. Okay, 1630. Vi skal bare deropad, vi skal bare deropad. Den her, den er måske ikke respawnet nu. Jo, de respawner nu. Det er godt, vi har lige timet det helt perfekt, det her. Det kunne ikke have været bedre. Der, sådan der. Okay, der er stadigvæk 3 minutter til, at vi ligesom kan bruge vores den der chest, man får, med hvor man måske kan få triple XP. Men triple XP, det vil måske også være snyd. Vil det ikke det? Vil det ikke være lidt snyd? Fordi det er jo ikke noget, man altid ligesom kan have. Vi er på 1700 nu. Der er gået... Okay, der er kun 1 minut tilbage, hvis vi skal have den sådan under 10 minutter. Det er ikke for godt, det her. Bum, op igennem her. Og jeg tror ikke, vi når det på under 10 minutter. Vi kan måske nå det på sådan 12 minutter eller sådan noget der. Det tror jeg godt, vi kan nå. Men jeg ved det virkelig ikke. Altså, det er sådan lidt... Vi prøver sådan lidt at sætte en rekord, men det er lidt svært. Det vil jeg altså lige erkende. Det er ret svært, det her. Og de er ikke respawnet, dem her, er de? Vent, er de respawnet? De er ikke respawnet. Okay, vent. Vi skal lige gøre sådan der. Og 25. Bum. Respawner de her ikke lige? Kom nu, respawn. Come on. De er lige respawnet der. På den der loop der. Og de kommer der nu. Bum. Så er det simpelthen bare afsted. De burde meget gerne. Ja, de respawner lige foran os nu. Det er helt perfekt det her. Sådan der. Respawn. I må gerne lige respawn. Ja tak, der kommer en masse XP nu. Det er helt perfekt det her. Det er virkelig, virkelig godt. Respawn. Ja tak. Det kan godt være, at vi stadigvæk er lidt for hurtigt. Ej, de respawner også lige herovre. Okay, det er fint det her. Jeg tror altså, at vi... Nej, de respawner ikke her. Men, nå, det er bare fordi, de først starter herovre. Nevermind. 1800 er vi på. Åh, vi nærmer os. Der er gået desværre over 10 minutter, så det nåede vi altså ikke. Men må det ikke, vi stadigvæk når den under 12 minutter. Det håber jeg virkelig. Altså, det vil stadigvæk være rigtig godt. Fordi 12 minutter og få en hel rebirth, det er vanvittigt at gøre på 12 minutter. I hvert fald, når man er så højt oppe, som vi er lige nu. Og så får vi sådan set rebirth 82, tror jeg, vi gør. Og det er ret godt. Men på 12 minutter, så skal vi sådan set, hvis vi skal op i rebirth 100, så er det 12 minutter. Gange med... Er det så med 9, hvis vi skal op i Rebirth 100? Det tror jeg, det er. 12 minutter gange 9. Er der nogen, der kan hjælpe mig nede i kommentarfeltet? Hvad er 12 minutter gange 9? Hvor mange minutter er det i alt? Prøv lige at skrive det ned i kommentarfeltet i hvert fald. Fordi at det er så lang tid, vi skal bruge på at komme i Rebirth 100. Nå nej, fordi at man kommer jo til hver gang med Rebirth, og så skal man have lidt ekstra XP for at kunne Rebirth igen. Vi tager lige de her rails her, tænker jeg. Max. Bum, sådan der. Okay, men hver gang man rebirther, så skal man jo sådan set... det var lige før vi gamte den. Så skal man jo sådan set højere op i XP. Så det er måske ikke lige præcis 12 minutter gange 9, men det er måske 12 minutter gange 10-11 stykker eller sådan noget. Det er cirka den tid, det vil tage for os at komme helt op i rebirth 100. Men altså, nu må vi se. Vi nærmer os i hvert fald. Der er gået 11 minutter og 12 sekunder. Vi skal bare lige hurtigt op og have 2000 XP. Og prøv her, vi har ingen tid at spille. Vi skal bare skynde os og lige næle den her. Det gjorde vi simpelthen også der. Jeg tror ikke, det kunne have været bedre, at vi fik god med fart på den her lange strækning. Der er 30 sekunder tilbage. Kan vi få 100 XP levels på 30 sekunder? Det skal virkelig gå stærkt. Jeg tror, hvis vi skal nå det, så bliver jeg nødt til at sætte den her til 30 der.
Og så næsten bare hoppe af og tage meget snart. Ej, der kommer godt med XP. 15 sekunder tilbage. Okay, hvis vi skal nå det nu, ikke? Hvis vi skal nå det nu, så er det simpelthen lige med at gøre sådan her. Det tror jeg. Sådan der. Lige få en masse XP her. Sådan der. Og... ej, der er 10 sekunder. Nej, 4 sekunder. Nej, vi når det ikke på 12 minutter. Men vi er godt nok tæt på. Altså, vi skal bare op på 2050. Vi er lidt over 12 minutter lige nu. Og vi når det. Er vi klar? 3, 2, 1. Rebirth. Boom. Sådan der. Okay, tiden er stoppet. Vi gjorde det på 12 minutter og 16 sekunder. Jeg ved ikke, om I også kan se timeren på skærmen. 12 minutter og 16 sekunder for at kunne rebirth. Det gik sindssygt stærkt. Jeg havde lidt håbet på, at man kunne gøre det på under 10 minutter. Det kunne man altså ikke. Men vi rebirthede på 12 minutter og 16 sekunder. Det vil jeg stadigvæk lige prøve at sige. Altså, det er ret godt. Prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet, hvad I synes om det. Jeg synes, det var ret godt, det der. Vi sætter den lige op på max, og så kan vi simpelthen grind videre. Men i hvert fald, venner, så vil jeg sige tusind tak, fordi I set med på den her video her. Vi prøver simpelthen at se, hvor hurtigt vi kunne rebirth på, altså med timer og det hele. Så ja, det er rimelig nice. Vi gjorde det faktisk ret hurtigt. Jeg vil faktisk sige, at det var en god tid. I hvert fald i forhold til, hvor meget level vi overhovedet lige skulle have. Altså, det var rimelig vanvittigt det der, det vil jeg sige. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I nyttede videoen. Husk at hoppe ned og join min Roblox-gruppe. Det vil være super nice, hvis I har lyst til det. Og så husk nu for guds skyld også, at der er op til 70% rabat på alt min merchandise. Eller, der er ikke 70% rabat på alt min merchandise. Fordi jeg har blandt andet en Dudix-computer, og den kan man altså ikke bare lige smide sådan 70% rabat på. Det vil være lidt vanvittigt, hvis man lige pludselig bare lige kunne spare 20.000 kroner på en computer. Men i hvert fald, der er masser af rabat dernede, og det slutter altså på tirsdag, så det er bare med at være hurtig. Skal vi lige se, hvad vi får for den her? Skal vi lige se, hvad vi får? Er vi klar? Bum! Hvad får vi? XP. Prøv lige at overveje, hvis det havde været triple XP dengang, hvor vi simpelthen var i gang med challengen. Men det havde også været lidt snyd. Så ja, det er faktisk fint nok, at det gik, som det gik. Det vil jeg faktisk sige. Jeg synes, vi fik en god tid. Jeg er godt tilfreds. Tusind tak for at se med, og jeg håber bare, at vi ses igen i min næste video eller på næste livestream. Hej!